Anders, en uge har vi nu været i Colombia. Det har været en fantastisk rejse. Vi har været ude at besøge sukkerrørsmarker. Vi har presset sukkerrør. Vi har destilleret den rene Agricole rom. Og her står vi så med den ægte vare. Faktisk blandet med en lille smule sukkerrørsjuice og masser af limefrugt fra lokale Colombia. Det er gået godt. Det er jo gået helt fantastisk. Det destillat, som vi har fået ud af det, det er fuldstændigt uforlignet. Og det træder i karakter, når man får sådan en drink som det her. Det smager vildt godt. Ja. Det er helt vildt lækkert. Så vi håber, at vores nye rom Agricole indtager verden og kommer ud og møder en masse glade mennesker, der sætter pris på rom, der ikke er sødet, der ikke er fiflet med en masse kemikalier. Det er den ægte vare. Skål, og tak for en fantastisk rejse. Ja, skål. Skål. Cheers. Cheers.